Hej, jeg hedder Mogens. Hej, jeg hedder Mogens. Skal jeg kigge ind i kameraet? Det synes jeg, du skal. Ja. Ja, gør den nu? Godt. Så der kigger der lige lidt op. Så kigger den her. Ja, videoløsninger. Videoløsningsvideoer. Videoløsningsvideoer. Bare stop den der. Hej, jeg hedder Mogens, og jeg arbejder med nemme løsninger til PC. På YouTube findes der mange videoløsninger, eller tutorials, som de kaldes, som beskriver et bestemt problem på engelsk, men jeg har tænkt mig at lave nogle videoer på dansk. Min første serie af videos handler om de mest almindelige problemer, man kan løbe ind i med sin PC. Jeg håber, I kan bruge mine clips. God fornøjelse.